morgen. Så er det lørdag morgen, og morgenmaden står klar. Jeg spiser morgenmad som en 10-årig. Et grov rundstyk med pålægschokolade og et glas kakaomælk. Det jeg vil vise jer, det er, at jeg blev færdig med mine perlefiskerstrømper i går. Og så tænkte jeg, at jeg kunne lige lægge dem ind og vand natten over, sådan at det mønster lige faldt ordentligt på plads. Jeg tænker, det er godt, at jeg vaskede dem alene, og at jeg har sat den pink sammen med en mørk. Fordi den pink, det er det, der hedder Soxiere. Den har da afgivet noget farve. Ja, så dem skal lige have vredet op og sat på en blokker, så er de færdige. Planen i dag er, at vi skal vi får gæster, så vi er lige nødt til at svinge en støvsuger og ordne toiletteren. Og så skal vi lige ud i IKEA og lede efter nogle rammer til nogle billeder. Så det var det. Så er der blevet gjort rent. Jeg har været i bad og lavet mit hår løftør, og det her, det er resultatet. Så det skal jeg lige have fikset, og så skal vi i IKEA. Det vi skal have fikset, det er, forsøger det på at gøre, så jeg ikke ser billederne, fordi nu skal vi se billeder af hele familien. Men vi har hele den her skænk i vores gang op ovenpå, fyldt med billeder i små rammer. Gør det sådan der. Jeg tror ikke, man kan se dem, så mine børn er ikke så vilde med at være med på mine videoer. Så dem har jeg en plan om, skal pilles ud af de her små rammer, og så sættes i nogle store skifterammer, og så hænge på væggen her. Og så vil han kigge efter en anden plant end den der, fordi den drypper. Og det driver mig til vanvid, at der kommer sådan nogle dryp ud af den. Det kan være, at nogen kan forklare mig, hvorfor den drypper. Så jeg kan holde den. Ej, jeg synes, det er irriterende. Det er planen. Nå, nu er vi ved at være sidst på eftermiddagen. Vi skal snart til at tænke på noget aftensmad. Vi får nogle gode venner på besøg, som skal spise her. Men jeg har lige et par minutter. Så planten her, den blev jeg lige spurgt om flere omgange. Den, som skulle afskrække myld. Jeg sætter et billede ind. Fang nu lige mine fingre. Der. Det husker jeg lige om lidt. Så sætter jeg lige billedet ind. Jeg har købt den i Plantorama. Om det virker, det ved jeg ikke. Men planten er her. Ja. Og anden ting, det er, at den plante, jeg viste jer op ovenpå, som jeg ville have skiftet ud, fordi at den dryppede. Jeg har nu talt med min planteekspert. Selv samme kvinde, som kommer i aften. Og hun fortalte mig, at jeg har overvandet den. Så den forsøger på at komme med vandet. Så nu prøver jeg igen. Men jeg fik købt nogle andre planter. Jeg har ikke strikket ret meget, fordi nu har han rundt og lavet alle mulige ting. Men jeg har givet den her lidt kærlighed i dag. Så er jeg blevet færdig med ryggen. Altså nej, jeg har ryggen ned til, hvis jeg nu kunne forklare det ordentligt. Man strikker ryggen først her. Det er det her, der bliver ærmergabet. Og så er jeg samlet op til venstre forstykke, som jeg så skal videre med. Og så tænkte jeg, der var et par stykker, der spurgte ind til mit garnlager. Og jeg tænkte, jeg kan da godt vise lidt små etapper.
så får I, så det ikke bliver sådan et tungt afsnit med ene garnlager. Så, jeg vender jer lige om. Ja, og mit hår, det sidder lige så skidt som i går, fordi der er fugtigt i vejret, og jeg sveder, og så får jeg krøller. Trøjen jeg viste før, hvis nu I ikke så med mit afsnit, min vlog fra i går, så er det Stripe Hype af Kutuvakika, fordi jeg er med i Kappistriks samstrik. Den hedder Kutuvakika med Kappistrik. Yes. Så tænkte jeg, at vi kunne prøve at åbne skabet her, fordi der var flere, der ligesom kommenterede, at de kunne se, at der var nogle kits derinde, og dem har jeg vist rigeligt af. Om ikke andet, så det er ikke sikkert noget, jeg har købt som et kit, men så har jeg måske samlet noget, som... Ja. Vi åbner og kigger. Jeg tænker i hvert fald, at vi kan prøve at kigge på, hvad det er, jeg har på den her hylde. Den der var vi jo lige sådan hurtigt i. Der ligger nogle forskellige følgetråde i. Mohair og sådan noget. Noget, hvor jeg ligesom har nok til en følgetråd til et helt projekt. Så kigger vi herude. Jeg har sådan en her til at ligge. Godt at være forberedt. Jeg tror nok, jeg købte den dengang. Bitte kun. Havde ophørsudtalt, altså før, dengang det var det gamle Bilkun. Så har jeg sådan en her, og det er ikke sikkert, det er det, der er i. Jeg går nok, jeg skal en ryst på den, men lad os nu se. Hvis nu jeg lige... Jo, det er ryst bluse. Fra Kit Couture. Og jeg har allerede strikket en ryst, så det her der, det er et kit jeg selv har samlet. Derfor er banderolerne Filculana. Altså Filculana leverer, det gjorde de i hvert fald for nogle år siden, hvor jeg købte mange af de her kits, der leverede de garn til Kit Couture, og så fik de bare Kit Couture banderoler på. Så det her, det er hvad jeg har købt ind til en ryst for sikkert mange år siden. Jeg har også stadigvæk den her med nålen og Kit Couture mærke. Man får sådan en, et mærke til at sætte i nakken. Det ligger her helt det hele. Og opskriften, den står i en anden mappe her, så det her, det er min kopi. Så, den har jeg. Nu må jeg jo nok heller lige ændre på rækkefølgen af tingene. Så har jeg en, hvor der står Tegula, og jeg kan ikke huske, hvad det er. Så, ja, det er ikke en Kit Couture, det er ret til. Ja, det er det heller ikke. Du kan jeg godt huske det. Den her opskrift forelskede jeg mig i for... Ej, jeg ved simpelthen ikke, hvor mange år siden det er. Rikke Arnbjerg, og hun... jeg tror ikke, man kan købe hendes opskrifter mere til Gula. Nu skal jeg vise den. Der står et årstal i den. Nej, det gør der ikke. Men den har jeg i hvert fald købt ind til og puttet den i den her kasse. Så jeg har alpaka wool fra Du Store Alpaka til at lægge der i. Og kan vide, om jeg nogensinde får strikket den. Den er jo egentlig ret fed. Men er den mig nu? Det ved jeg ikke rigtigt. Men det er jo ikke, fordi jeg står og mangler garnet til et andet projekt. Det var det, der var i den. Jeg skal lige få sat de nemmere igen. Så har jeg også en Øland cardigan. Jeg har allerede... Nej, nu skal jeg tænke mig om, hvad for en Øland, hvad Øland det nu er. Der er jo ikke altid et billede. Jo. Den har jeg allerede en trøje i. Det er den, der har sådan nogle smalle striber i flere farvestrik. Den har jeg som bluse, og den har jeg også købt ind til en cardigan. Ja. Der er det alt muligt spændende med den her. Der er også knapper til den. Jeg ved ikke. Jo, det her det er et bånd til at sy bag på, fordi det er, det er jo en cardigan, man klipper op. Jeg vil bare lige vise jer farverne.
dem. Det var de her farver. Den ved jeg heller ikke, hvor lang tid jeg har haft. Jeg vil sige, når jeg ønsker mig, eller køber og selv, eller sådan noget, så har jeg jo altid en intention om, at det skal strikkes. Og det er også derfor, det stadigvæk ligger her. Jeg kunne jo også sælge det, eller sådan noget, men det er jo fordi, jeg stadigvæk gerne vil have det. Og den sidste, der står der Draka fra Yndling 4. Ja, det er de der yndlingsstrikbøgerne. Dem har jeg alle fire af, og der var den her i. Så jeg kan nok ikke engang lige se et billede af den. Jeg mindre, jeg lige hænger på 2 sekunder. Hvor er det nu lige mine yndlingsbøger, de er henne? Det er slow tv, det her gik med hos mig. Jeg tror, at det er 1 og 2, der er der. Jeg har alle bøgerne. Jeg kan bare ikke huske, hvor de er henne. Men det havde, den trøje havde jeg også købt ind til. Som jeg husker det, så er det en med rundt bærestykke og mønsterstrik i toppen. Og eftersom der er mest af den grå Jemsen-jarn her, så går jeg ud fra, at den skulle være grå i bunden. Og så mønster i de her farver. Man kan ikke huske det. Men jeg kan lide farverne, så jeg tænker også, at jeg kan lide designet stadigvæk. Ja, det var det. Så vi lige ind igen, så vi stadig kan være her. Hvad har jeg mere over? Jeg har en rosette, så jeg fra Mario Syb. Og så har jeg mine fuglekits til at lægge her også. Stadigvæk til bedste intention om at komme i gang. Hvad er så det her kit couture? Jeg tror måske det er julekugler. Ja, jeg har købt sådan et kit til julekugler på et tidspunkt. De her. Julekuglerne ligger nu i vores juletræskasse. Julepyntkassen. Men jeg tror, jeg har gemt det her, fordi der er i hvert fald rigeligt til flere. De kugler, de er monteret på sådan en... hvad er den lavet af? Flamingo-kugle. Så dem skal jeg så bare have fat i nogle flere af. Jeg ved også godt, jeg kunne bare fylde den, men jeg... Det er spændende det her, når man ikke kan huske, hvad man har herinde. Så har jeg det her smukke garn. Det har jeg vundet. Det er en giveaway. Jeg har også alle intentioner om at bruge det. Det her. Kit color. I sådan noget, jeg skal kalde det unicorn-agtigt. Jeg har 8 nøgler af det. Til den her, det tror jeg nok, det er strømper fra nogle af alle de her samstriks. Nu skal vi lige se. Det er det også. Så jeg vil tro, det er Jaffelaf strømper. Altså, det er ikke strømper strikket af Jaffelaf, eller det er strømper, som har været med i det er nogle, jeg har strikket i hendes samstrik. Så jeg går ikke ned på strikkede strømper lige forløbig. Det er også derfor, jeg i et af mine afsnit har fortalt, at jeg forsøger på at begynde at strikke mine strømper med en lidt anden hæl. Så de er lidt højere i vristen, eftersom min vrist ikke er ret høj, så jeg bedre kan give den væk. Og det sidste. Et kit. Vanna bluse. Og det mener jeg bestemt, det er det, der er her i os. Det er det også. Men der er så... Jo, er det ikke godt nok den her? Det er vand af pullover. Og jeg
jeg har købt ind til Benna bluse, er den ikke lidt tyndere? Det synes jeg, den er. I de her farver. Ja, okay. Der ligger så chokolade der i. Det tænker jeg at tage op, så må vi lige se, hvor grå de er, om der er nogen, der tør at spise dem. Det var vist det, der var på den hylde. Og det er jo ikke meningen, at det skal... Nu er strømperen ned. Det skal blive en lang opremsning. Så nu har jeg snakket i 10 minutter. Så vi tager ikke mere end den hylde. Jeg håber, at vi vender tilbage lige lidt senere. Det er ikke sikkert, at jeg når at strikke så meget, eftersom vi får gæster. Men jeg runder lige af, inden det bliver lagt ud. Hej! Her er så det, jeg har været i gang med. Jeg vil være ved at tømme alle rammerne. Og jeg tager det lige lidt ned, så I ikke nødvendigvis kan se billederne af mine unger. Men I forsøger på at få stoppet de nogle rammer, og så skal det op og hænge op ovenpå. Og så får I lov til at se det, når det er færdigt. Så er vi kommet til lørdag aften. Klokken den er 9:45. Og vores gæster de er taget hjem. Jeg vil til at runde af. Jeg har ikke fået strikket ret meget i dag. Men... jeg tænker, det bliver bedre i morgen. Så tak, fordi I har set med. Og så ser vi mig også, jeg får lavet noget i morgen. Godnat.